Gatti. Gatti. Ja, der er en, der ligner mig lidt der. Jeg skulle lidt Jeg har det set det herude før. Ja, det tror jeg. Ja. Vi plejer bare at have en, og så er labradoren. Ja, det er så over et halvt år. Ja. Vi kan regne med det i hvert fald. Nogle gange kan man godt til at komme med sådan noget. Det er ikke mange gange. Jamen, så er det lidt ligesom King. Han gider godt nok på det. Nej. Han er halvanden år. Ja, så er det racer. Det kan godt mærkes. Og jeg skal altså have mig en bustot. Det er godt også med. Ja, vi skal bare ud og gå lidt. Ja, vi går en runde. Jeg skal lige sige til dig, vand herinde. Akita, kom. Akita, vi går lige en runde. Kom. Sita. Kom så der. Sita. Kom, vi går lige en runde. Det bliver for meget for. Så jeg tror, vi... Kan I have det godt? Hej, hej. Guido, kom.